I 100 år har der været et gymnasium på Christianshavn, og den dag blev markeret med en hel dags festligheder for elever om morgenen og gamle elever og samarbejdspartnere om eftermiddagen. Over årene er der sket en udbygning af skolen. I 1934 der fik vi lov til at indtage en del af kirkegården herovre på Vor Frelser Kirke. Der hvor bandet står, der var der kirkegård. Så fik vi lov til at tage et stykke kirkegård, og så fik vi bygget de her 2 længere og fik plads til flere gymnasieelever. I 70'erne, der kunne vi ikke rigtig være her længere. Der var mange klasser i gymnasiet, og der fik vi lov til at overtage en del af det, der havde været Nobels tobaksfabrik over på fabrikken. Vi startede med at tage halvdelen af bygningen, og så tog vi mere og mere af den, og for 20 år siden, der var det vores det hele. I de 100 år har meget naturligvis ændret sig, men en af de største ændringer er andelen af unge, som får en gymnasieuddannelse. Og det med at blive student, det var der simpelthen ikke ret mange, der blev. Nemlig kun 2% af en ungdomsårgang dengang i 1924. I dag er der 73% af en ungdomsårgang, der starter på en eller anden form for gymnasial uddannelse. Gymnasierne rundt om i landet har forskellige profiler, og det spiller en stor rolle for, hvilket gymnasium man vælger at søge ind på. For udenforstående kan det godt være lidt svært at gennemskue, hvor man lige præcis skal placere CG, som gymnasiet hedder i daglig tale. I er, hvis man skulle sætte jer sådan sammen alle de der lidt slackeragtige, ret arrogante, I ryger hash, I kreative, I klimabevidste vegetarer, I stemmer på Enhedslisten, I går i oversize tøj, der er købt i genbrugsbutikker, og så er I ret woke. Og alligevel findes den gennemsnitlige gymnasieelev på CG jo nok ikke. Det er rigtigt, at CG til tider er et ekokammer. Vi ligner umiddelbart alle sammen lidt hinanden. Men når man skal skrive en tale på vegne af alle os elever, om hvordan CG er anno 2024, så bliver det tydeligt, at vi i bund og grund er meget forskellige. CG er en skole af individer. En skole af elever, som alle har sin egen historie. Nogle af os går på CG for udvalgene. Nogle har knap nok overskud til at stå op om morgenen. Nogle kommer fra hjem med store bogreoler, og nogle er taknemmelige for AI. De fleste går nok mere til venstre end til højre. Og langt de fleste får en flot hue på en dag. Men vi er alle med til at forme skolen, og vi bliver alle en del af CG's fælles historie. Men det, der er enighed om, er, at fællesskabet på CG og udsynet til verden er en drivende kraft i det daglige. Man kan jo administrere sine ressourcer og privilegier på rigtig mange måder. Man kan bruge dem til at superoptimere for egen vindings skyld. Man kan bruge dem dovent, fordi der altid er noget eller nogen at falde tilbage på. Eller man kan, som på CG, administrere dem klogt og med ansvar for det samfund, man lever i og er en del af. Det gælder både i det nære her på skolen og i lokalområdet Christianshavn, såvel som den globale verden, hvor CG gennem projekter og aktiviteter udviser solidaritet med unge fra udviklingslande, som ikke er i nærheden at have bare nogle af de samme privilegier, som man har her. Under 2. verdenskrig organiserede skolen ligefrem jøders flugt over Øresund. Den første CG-rektor og nogle af CG's lærere satte gang i at organisere et stort antal jøders flugt til Sverige under 2. verdenskrig. Det var i oktober 43, da det blev lækket, at tyskerne ville sætte alle danske jøder i koncentrationslejre. Tragisk endte denne aktivitet med at koste 5 af skolens elever livet, hvilket man mindes hver gang man går igennem skolens port. I dag rækker skolen blandt andet ud til verden med en aktiv deltagelse i Operation Dagsværk. Miljøet på CG er attraktivt, og med en beliggenhed midt i hovedstaden har CG ingen problemer med at tiltrække elever. De unge, de vil med CG, mens andre gymnasier i og omkring København slås med tomme pladser, for slet ikke om tale om gymnasierne længere ude, og vigende søgning. Så må CG hvert år afvise kvalificerede elever,
fordi der er ikke plads til alle dem, der drømmer om at gå på CG. Hvordan CG ser ud om 100 år er svært at sige, men i de senere år har musiske aktiviteter fået en mere fremtrædende rolle. Og om de mange flere elever, der i dag bliver studenter, betyder, at niveauet også er faldet, er også svært at sige, men rektor er optimistisk. Det, der nok er sværest ved sammenligningen, det er, at vi jo forsøger at lære vores elever noget mere, end man gjorde for 10, 20 og 30 år siden. Og på den måde er det en svær samling at lave. Der er ingen tvivl om, at vores elever er blevet meget bedre til at se sammenhængen, store sammenhængen ude i verden. At de er dygtigere til at formidle stof. Men om der er gået nogle andre ting tabt hen over årtierne, det er der måske også. Kærlighed og Christians